Jeg står her med Jan Krogaard fra udvalget for nye golfer i Esbjerg Golfklub. Og vi lige går i gang med et nyt hold. Kan du lige fortælle lidt om, hvordan det foregår? Jamen, jeg er gået i gang med et hold her for en 3 ugers tid siden, og vi har 11 nye golfspillere på det hold. Og derudover så har jeg så 2 på mentorordning, som også er med til undervisning i aften. Og vi har 13 nye golfspillere i gang, ja. Og jeg har forstået, at det her med mentorordning, det er en lidt speciel løsning, man har fundet ud af. Kan du fortælle lidt mere om det? Ja, det er jo sådan, at vores normale kursus kører over en 2-måneders periode, og nu har vi jo en del golfspillere, eller folk, der gerne vil være golfspillere i Esbjerg, som ikke kan afse 2 måneder i stribe, blandt andet på grund af arbejde. Det kan være offshore-folk eller lignende, som kun er hjemme 3 uger gange eller 14 dage gange. Så de får en personlig træner på, som de så går sammen med og får det samme kursus igennem, men med egen træner på, og så kan de selv planlægge tider og undervisningstider. Det eneste, de skal være med til som mentor, det er alt, hvad det hedder, regelundervisning og infoaften og sådan noget der. Men ellers så klarer de resten selv. Hvad så, hvis nu man er ny golfer og gerne vil ind på et nyt hold, hvornår starter der et hold igen? Jamen, jeg har 2 kurser mere i år. Et, der starter den 14. april, og et, der starter den 11. august. Så det er bare at gå ind på hjemmesiden, og så få skrevet mail herud til og få meldt til, fordi vi kan have op til 18 elever på per kursus, som passer med mængden, vi kan gå på banen ad gangen.